Bum. Og nu er min grill her 320 grader. Jeg tror lige, det er nok. Hvad hedder det? Så jeg tænker at få lavet en mørdej. En god plads smør. Et æg. Sådan der. En lille smule salt. Altid meget dejligt i. Og så bare en god gang florsukker. Og så bliver det bare med god gamle klør 5 her. Blød god dej, som er lige til at håndtere, men den skal heller ikke være for tør. Så vil jeg bare have den over på den plade der, og så forhåbentlig så bliver det bare sådan en dejlig småkage nærmest. Jeg tror måske lige, at jeg tror, det kommer herud. Bare sådan der. Jeg tror, det her det er meget fint. Ikke for meget fikumdik. God blød. Sød mørdej, håber jeg. 350 grader, det burde være alt rigeligt. Og gode chunks her, rigtig fine farvehår. Bare sådan der. Og så bare lidt af det her florsukker, som vi alligevel har gang i. Sådan der. Og så bare lige rabarberne. Luk dem lidt inde. De skal bare kun lige blive møre, de skal have lidt bid. Man får hør en gang. Yes. Han er sej. Perfekt. 2 minutter. Jeg tjekker lige rabarberne. Ja, det er fint det her. Det er jo perfekt med den her plade, at jeg kan stå og lave ting, uden at bekymre mig om, at det ryger ned i grillen. Men jeg får stadig den her skønne grillsmag, fordi vi har haft grillet alle de her ting på den. Så kulden er i gang, og al den her damp, der er derinde. Det kan jeg sgu godt lide, og så er der bare ekstremt høj varme på. Der. Så tror jeg også, rabarberne er færdige nu. Se her engang. Så får man bare de her helt stadig en lille smule bid i. Mm. Og de er bare kun lige karamelliseret i sukkeren. Så de har bare sådan en dejlig, rigtig stærk oxal. Altså virkelig en stærk syre indeni. Men er bare dejlig sød udenpå. Så med fløde og den her sådan lidt næsten vaffelagtig kage, vi har fået tryllet sammen. Det sidste det er så bare lige lidt pisket fløde, grillet rabarber, og så tror jeg, jeg laver den med lidt hindbær og sødskærm, som har sådan en lille smule lakrids i sig. Det tror jeg bliver rigtig godt. Perfekt. Dessert her med vores grillede rabarber. Kommer op på tallerkenen og ligger her. Så har vi dem. Så har vi de her næsten vaffelagtige, helt karamelliserede, som jeg har lidt svært ved at holde mig fra. Ned og ligge her. Og sammen med syren fra rabarberne, der er det bare rigtig lækkert. Ja, så lækre bær. Sådan her. Og så vores sødskærm, som også hedder spansk kørvel, har en lille smule anis i smagen, altså lakrids. Og det kommer ned over her, det passer fantastisk sammen med rabarber. Så det plukker jeg bare her. Og så bare til sidst et par klatter fløde på. Sådan der. Grillede rabarber, som bare lige får den her grilloverflade, stadig har en lille smule bid. Friske danske, helt søde hindbær. Så er der det her, den her grillede, næsten vaffelagtige dej, sådan en blanding af en mørdej og en vaffeldej, som soufflerer lidt, får en karamelliseret top. Og så bare lidt nypisket fløde og frisk sødskærm på, som giver lidt anis og bitterhed til sidst.